Her kommer vi så til konklusionens anden del, og det er på side 529, og det starter med afsnit 7. Spiritismen præsenterer 3 forskellige aspekter. Fakta om åndernes manifestationer, de filosofiske og moralske principper, som afledes heraf, og den praktiske anvendelse af disse principper. Herved opstår 3 klasser, eller rettere 3 grader mellem tilhængerne. 1. De, som tror på manifestationerne, men nøjes med at bevise dem. For dem er det en eksperimenterende videnskab. Og 2. De, som forstår de moralske konsekvenser heraf. Og 3. De, som udøver eller bestræber sig for at udøve spiritismens moralske principper. Uanset fra hvilken synsvinkel, eksperimentel, videnskabelig eller moralsk, disse selvsomme fænomener betragtes, så forstår de, at her er tale om en introduktion af helt nye idéer, som nødvendigvis vil medføre en omfattende ændring af menneskehedens tilstand, og de forstår også, at denne ændring kun kan være til det gode. Man kan også inddele modstanderne i 3 kategorier. 1. De, som systematisk benægter alt, hvad der er nyt og ikke kommer fra dem selv, og som derfor udtaler sig uden kendskab til sagen. Til denne klasse hører alle, som ikke accepterer, at der eksisterer noget, der ikke kan opfattes af deres sanser, og som derfor ikke kan bevises. De har intet set, vil ikke se noget, og er endnu mindre indstillet på at gøre nærmere studier. De ønsker heller ikke at se alt for klart, af frygt for at skulle indrømme, at de har taget fejl. I deres øjne er spiritismen hjernespind og galskab. Den eksisterer ikke. Det er den letteste måde at afgøre sagen på. Det er de fordomsfulde vantro. Ved siden af disse kan man stille dem, som for deres samvittigheds skyld har nedladt sig til at kaste et blik på spiritismens lære, for i det mindste at kunne sige, jeg har villet se, men jeg har intet set. De forstår ikke, at man behøver mere end en halv time for at blive bekendt med en hel videnskab. Og så er der 2. De, som tror på ægtheden af fænomenerne, men alligevel bestrider dem af personlig interesse. De ved, at spiritismens videnskab er sand, men de frygter konsekvenserne og angriber den som en fjende. Og 3. De, som i den spiritistiske moral finder en alt for streng censur af deres handlinger efter deres tilbøjeligheder. At anerkende spiritismens moral vil stå i vejen for dem. De hverken forkaster eller accepterer den, men de foretrækker at lukke øjnene for den. Modstanderne af første kategori tilskyndes af hovmod og arrogance. Den anden kategori er begærlighed, og den tredje er egoisme. Man forstår, at sådanne løse grunde til modstand mod spiritismen med tiden vil forsvinde. En 4. klasse af modstandere vil være de, som efter et samvittighedsfuldt og ærligt studium af spørgsmålet kan fremkomme med tilforladelige og uigendrivelige beviser på, at spiritismen er falsk. Men en sådan klasse af modstandere findes endnu ikke. Kritikerne har kun udtrykt en negativ modstand, men ingen er fremkommet med seriøse beviser mod spiritismens lære. At tro, at mennesket pludselig kan forvandles af de spiritistiske idéer, er for stort et krav at stille til den menneskelige natur. Idéernes indvirkning er heller ikke den samme, eller i samme grad til stede hos alle dem, som bekender sig til dem. Men selv det mindste resultat af dem er altid en forbedring, selvom det blot består i at bevise eksistensen af en ikke-legemlig verden, som vil føre til en fornægtelse af de materialistiske doktriner. Dette er en naturlig følge af en observation af de spiritistiske fænomener, men på dem, som forstår spiritismens filosofi og ser andet i den end de forunderlige fænomener, har den en anderledes virkning. Vi tager lige den sidste sætning igen. Dette er en naturlig følge af en observation af de spiritistiske fænomener, men på dem, som forstår spiritismens filosofi og ser andet i den end de forunderlige fænomener, har den en anderledes virkning. Den første og mest almindelige virkning er udviklingen af en religiøs følelse hos dem selv, som uden at være materialistiske dog ikke interesserer sig for de åndelige aspekter. Denne religiøse følelse fører til en foragt for døden. Vi siger ikke et ønske om døden, langt fra, for spiritismen forsvarer sit liv ligesom alle andre, men han finder en sindsro, som gør, at han accepterer den uundgåelige død uden beklagelse, men snarere som noget, han kan se frem til i stedet for at frygte, fordi han tror på en tilværelse efter døden. Den anden virkning, som næsten er lige så almindelig som den første, er resignation over livets omskiftelser. Spiritismen viser os tingene fra et så ophøjet synspunkt, at betydningen af det jordiske liv formindskes, og man påvirkes ikke mere så stærkt af livets uundgåelige genvordigheder. Tværtimod bliver man i stand til at udvise større mod under sorger og større mådehold i ønsker og en afsky for tanker om at forkorte sine dage, for den spiritistiske videnskab lærer, at man ved selvmord altid mister det, som man håbede at opnå.
Visheden om en fremtid, som afhænger af os selv at gøre lykkelig, og muligheden for at gense kære venner efter døden, er en stor trøst for spiritisten, og hans horisont udvides i det uendelige ved tanken om de hinsidige liv, hvis hemmelighedsfulde dybder han får mere og mere indsigt i. Den tredje virkning er tilskyndelsen til at vise overbærenhed med andres fejl, men det må siges, at det egoistiske princip og dets følger er det, som er mest indgroet i mennesket, og derfor også det mest vanskelige at udrydde. Man bringer gerne ofre, hvis det ikke koster noget, og vi ikke selv lider savn derved. Penge har endnu en uimodståelig tiltrækning for de fleste, og meget få forstår meningen med ordet overflod, når det gælder deres egen person. Derfor er selvfornægtelsen også det største tegn på menneskets fremskridt. Så er vi nået til afsnit 8. Lærer ånderne os, der er en højere moral end den, som Kristus har lært os, spørger nogen. Hvis åndernes moral er den samme som evangeliets, hvad skal vi så med spiritismen? Dette ræsonnement ligner det, som kalifen Omar anvendte, da han talte om Alexandrias bibliotek. Citat: Hvis det ikke indeholder andet end hvad der er i Koranen, så er det unyttigt, og derfor skal man brænde det. Hvis det indeholder noget andet, så er det ondt, og må ligeledes brændes. Citat slut. Nej, spiritismens moral er ikke forskellig fra den moral, Jesus lærte, men vi spørger til gengæld, om ikke menneskene allerede før Kristi tid havde Guds lov, som han gav til Moses. Findes Kristi lære ikke i de 10 bud? Og vil man så alligevel sige, at Jesu moral er unødig? Vi vil endvidere spørge dem, som benægter nytten af spiritismens moral, hvorfor Kristi moral praktiseres så lidt, og hvorfor selv de, som med rette taler om Kristi morals højhed, er de første til at trodse den fornemmeste af hans love, nemlig den, der er den universelle barmhjertighed. Ånderne kommer ikke alene for at bekræfte den, men de viser os også dets praktiske nytte. De belyser klart og forståeligt sandheder, som indtil nu kun har været fremsat i en allegorisk form, og udover moralen definerer de psykologiens mest abstrakte problemer. Jesus kom for at vise menneskene vejen til det sande gode. Da Gud sendte Jesus for at minde menneskene om hans lov, som de havde glemt, hvorfor kan han så ikke i vore dage sende ånder for på ny at minde menneskene om hans lov, og især nu, da de glemmer den for at dyrke hovmod og grådigheden? Hvem vil våge at sætte grænser for Guds magt og bestemme hans veje? Hvem vil sige os, at det forkyndte tidspunkt ikke er kommet, selvom det er bekræftet af ånderne, hvor de hidtil ukendte eller misfortolkede sandheder skal åbenbares for mennesket for at fremskynde dets fremskridt? Er der ikke noget vidunderligt i de åndelige manifestationer, som nu finder sted samtidig over hele kloden? Der er ikke et eneste menneske, en enlig profet, som kommer belærende til os. Det er lyset, som bryder frem overalt. Det er en helt ny verden, som åbnes for vores øjne. Ligesom opfindelsen af mikroskopet har vist os en uendelighed af små verdener, som vi ikke havde nogen anelse om, og ligesom teleskopet viser os tusinder af verdener, som vi heller ikke anede noget om, så åbenbarer de spiritistiske meddelelser for os den usynlige verden, som omgiver os, og som altid er os nær, og som tager del i alt, hvad vi foretager os, uden at vi ved det. Snart vil eksistensen af den verden, som venter os alle, blive lige så ubestridelig og virkelig som den mikroskopiske verden og kloderne i universet. Er det da ikke vidunderligt, at vi er blevet bekendt med en helt ny verden, at vi er blevet indviet i det hinsidige livs mysterier? Det er sandt, at visse opdagelser, hvis man kan kalde dem sådan, fortrænger visse antagende idéer, men har alle store videnskabelige opdagelser ikke ændret i os selv omstyrtet de mest respekterede idéer? Og har det ikke været bydende nødvendigt, at vores stolte overbevisninger må bøje sig for fakta? Det samme vil ske med spiritismen, og i løbet af kort tid vil den blive regnet som en del af menneskets almenviden. Kommunikationen med væsener hinsides graven gør det tilkommende liv forståeligt for os ved at lade os se det, og ved at indvie os i de glæder og sorger, der venter os, alt efter hvad vi har gjort os fortjent til. Og derved føres de, som kun betragter mennesket som materie eller en mekanisk maskine, tilbage til spiritualismen. Derfor har vi også grund til at sige, at spiritismens fakta har givet materialismen dødsstødet. Selvom det kun var det eneste resultat, som spiritismen har opnået, burde tilhængere af social orden stadig være den taknemmelige. Men spiritismen gør mere end det.
Den viser os de uundgåelige virkninger af det onde, og følgelig også nødvendigheden af det gode. Antallet af mennesker, som spiritismen har ført tilbage til bedre følelser, og hos hvem den har tilintetgjort de slette tilbøjeligheder og afvendt det onde, er større end man tror og vokser dagligt. Det skyldes, at spiritismens tilhængere ikke længere er usikre på fremtiden, som før blot var et vagt håb, men nu er en sandhed, som de forstår, når de ser og hører de afdødes ånder jamre eller juble over, hvad de har udrettet på jorden. Enhver, der er vidne hertil, begynder at reflektere og føle trang til at kende sig selv, at gå i rette med sig selv og forbedre sig. Oh yeah! Så er vi nået til afsnit 9, her under konklusioner, vi er på side 534. Det faktum, at der blandt spiritisterne eksisterer enkelte meningsforskelle om spiritismens lære, har vores modstandere udnyttet til at angribe den. Det er ikke så underligt, at der ved en ny videnskabs begyndelse kan opstå modstridende teorier, så længe iagttagelserne endnu er ufuldstændige, og enhver anskuer sagen for sit eget synspunkt. Men et nærmere studium af de modstridende teorier har allerede nu forkastet størstedelen af dem, hvoraf først må nævnes teorien om, at alle åndemeddelelser kommer fra onde ånder, som om det var umuligt for Gud at sende menneskene gode ånder. Det er en absurd teori, som også senere er gendrevet af kendsgerningerne, og en ugudelig teori, fordi den benægter skaberens almagt og godhed. Ånderne har altid sagt, at vi ikke skal få uroliges over visse meningsforskelle, og at der til sidst vil blive skabt enighed om læren. Allerede nu ser vi, at der er opnået enighed om de fleste spørgsmål, og at de divergerende meninger om andre spørgsmål svinder dag for dag. På spørgsmålet, på hvilket grundlag kan det upartiske og uennyttige menneske bedømme rigtigheden af de forskellige teorier, mens vi afventer at nå til enighed om læren, ja, der bliver der givet følgende svar, citat. Det reneste lys formørkes ikke af nogen sky. Den fejlfri diamant er den mest værdifulde. Bedøm ånderne på samme måde efter deres lærdomsrenhed. Glem ikke, at der blandt ånderne er nogle, som endnu ikke har frigjort sig fra det jordiske livs idéer. Lær at kende dem på deres sprog og på indholdet af deres meddelelser. Undersøg, om der er logisk sammenhæng i deres idéer, eller om de røber uvidenhed, hovmod eller ondt sindelag. Kort sagt, om deres ord altid bærer præg af den visdom, som er et tegn på den ægte overlegenhed. Hvis jeres verden var uangribelig for vildfarelser, ville den være fuldkommen, men det er den langt fra. I er endnu i færd med at lære at skelne mellem vildfarelser og sandhed. Erfaringen må give jer lærdom, øge jer dømmekraft og befordre jeres fremskridt. Enigheden vil opstå blandt den gruppe tilhængere, hvor det gode aldrig har været blandet med ondt, og menneskene vil genforene sig om doktrinen i kraft af tingene selv, for deres dom vil nu være enstemmig, nemlig at den er sandheden. Hvad betyder forresten nogle afvigelser i meninger, som mere er formelle end reelle? Hold fast ved, at de fundamentale principper er de samme overalt og forener jer i en fælles tanke, nemlig kærlighed til Gud og udøvelsen af det gode. Uanset hvordan I forestiller jer at arbejde for fremskridt, eller hvordan I forestiller jer de normale vilkår for det fremtidige liv, så er det endelige mål dog altid ét, nemlig at gøre godt. Nu vel, der findes ikke to måder at gøre godt på. Hvis der blandt spiritismens tilhængere er afvigende meninger om visse af teoriens punkter, så er alle dog enige i de fundamentale punkter. Der er således allerede enighed, selvom den ikke er fuldkommen, fordi der endnu er nogle få, som ikke tror på åndernes mellemkomst i manifestationerne. I stedet mener de, at fænomenerne frembringes af rent fysiske årsager, hvilket strider mod den grundsætning, at enhver intelligent virkning nødvendigvis må have en intelligent årsag. Eller også mener de, at fænomenerne er en afspejling af vores egen tanke, hvilket modbevises af kendsgerningerne. De andre punkter er kun sekundære og udgør ingen trussel mod spiritismens fundamentale grundpiller. Der kan således være grupper, som søger oplysning om de kontroversielle punkter i den spiritistiske videnskab, men derfor bør der ikke opstå rivaliserende sekter, som modarbejder hinanden. Modsætninger bør kun finde sted mellem dem, som vil det gode, og dem, som vil det onde eller gør det onde. Men ingen oprigtig spiritist, der er tilhænger af de store moralske principper, som ånderne lærer, vil noget ondt eller ønsker sin næste noget ondt, uanset hvilke meninger han har. Lever nogle spiritister endnu i vildfarelse, ja, så kommer lyset dog før eller siden til dem, hvis de ærligt og fordomsfrit søger det. De har alle et fælles bånd,
som bør forene dem i en og samme tanke. De har alle det samme mål, og vejen dertil er mindre vigtig, hvis blot den fører til det fælles mål. Ingen bør pålægge sig materiel eller moralsk tvang, men den, som bandlyser sin næste, handler fejlagtigt, for han vil helt sikkert handle under indflydelse af onde ånder. Fornuften bør være det højeste argument, og mådehold bringer lettere sandheden til sejr end den kritik, som forgiftes af misundelse og skinsyge. De gode ånder prædiker kun fællesskab og kærlighed til næsten, og aldrig har en ondskabsfuld tanke eller noget, der ligner ubarmhjertighed, kunne opstå fra en ren kilde. Om det spørgsmål vil vi som afslutning høre Sankt Augustinus' åndsråd til os. Citat. Længe nok har menneskene sloges og bandlyst hinanden i den retfærdige og barmhjertige Guds navn, og Gud oprøres ved en sådan bespottelse. Spiritismen er det bindeled, som engang vil forene menneskene, fordi den vil vise dem, hvor sandheden og hvor vildfarelsen er. Der vil dog endnu gå lang tid, hvor de skriftkloge og farisæerne vil fornægte spiritismen, ligesom de fornægtede Kristus. Vil I kende naturen af de ånder, der har indflydelse på de forskellige trosretninger, som deler verden mellem sig? Ja, så bedøm dem efter deres arbejde og deres principper. De gode ånder har aldrig befordret det onde. Aldrig har de hverken tilrådet eller legitimeret mord og vold. Aldrig har de opflammet til had eller begær efter rigdom, gunst eller jordens goder. Kun de, som er gode, humane og velvillige mod alle, er deres yndlinge, ligesom de også kommer Jesus nærmere ved at følge den vej, som han har anvist dem, som førende til målet. Citat slut, Sankt Augustinus. Og det var slut på konklusionen.